begynder indflyvningen. Gør klar til landing. Der ligger det, Alan. Quark. Kvanteforsøgscenteret. Hjemsted for den fantastiske partikelaccelerator. Det er som en kæmpe forlystelsespark for videnskabsmænd. Sejt! Er der også rutsjebaner? Det her er moderskibet for den sidste nye forskning i Higgs-bosoner. Hvad for noget? Gravitoner. Universets superlim. Min gamle laboratoriekollega fra Cambridge, professor Moffat, er leder af forskningsteamet. Jeg har ikke set hende i årevis. Vi har så meget at snakke om. Herligt. Så skal jeg sidde og lytte til dig og din nørdeven gå amok over bunsenbrænder og algoritmer. Hey. Brains, har du parfume på? Hiram. Det er dejligt at se dig igen, Muffy. Der er da godt nok gang i partiklerne. Jeg ved, hvor travlt I har det i International Rescue, men jeg er så glad for, at du kunne komme. Jeg har tonsvis af ting, du skal se, og jeg skal lige stjæle din store hjerne til på spørgsmål, vi kæmper med. Bare stjæl løs. Det er bare så skønt at se dig igen. Hej, jeg hedder forresten Alan. Hej Alan. Hyggeligt at møde dig. Wow. Ja, her er den så. Du har en TR-4500 og en intersektiv synkotron. Vent, er det en... Ja, en Fermilab-generator. D76? Gab. Jeg troede, vi skulle smadre nogle atomer og sådan. Kvæse nogle gluoner, knuse nogle neutrinoer. Boom, crash, kapow. Ja, lad os se acceleratoren i aktion. Helt klart. Gravitongenerator inducerer. Opbygger injektionsreserver. Hvem vil gerne have æren? Mig. Starter atomkollision. Måske er den i stykker. Atomkollision fuldført. Hvad? Var det det? Ingen paddehattesky, ikke noget kæmpe brag, intet? Bare fordi man ikke kan se det, betyder det ikke, at kraften ikke er enorm. Nogle af universets stærkeste kræfter er fuldstændig usynlige. Og fuldstændig kedelige. Og jeg som lige troede, fysik ville være sjovt. Kalder International Rescue. Jeg sporer en klasse 3 meteor på vej ned gennem atmosfæren. Øjeblik. Ingen panik. Den er på vej mod et ubefolket område i det sydlige Bekistan. Hvad? Ny melding. International Rescue. Vi har en nødsituation. Thunderbirds. Meteoritten ramte ned i Genèves centrum. Der skal vist løftes tungt her. Præcis, Thunderbird 2. Og du er perfekt til det job. Indtil de lokale myndigheder beder om hjælp, tager jeg bare et tjek og rapporterer hjem. FAB, Virgil. Jeg står klar, hvis du behøver mig. Der er et eller andet højst besynderligt ved den meteorits bane. Store meteorsten som den her skifter altså ikke bare retning af sig selv. Thunderbird 2, jeg vil råde dig til at være forsigtig. Jeg har visuel kontakt med Ny Genève nu. Det ser ud som om, de har fået brændende under kontrol. De lokale myndigheder tager sig af brændende og evakueringen, men de har brug for nogen, der kan gå ind i nedslagszonen og tjekke meteoritten. Kan du se, hvor den har ramt? Ja, jeg har en stærk mistanke. Jeg
foretager en landing og fortsætter så til fods. Okay, Thunderbird 2. Husk lidt ekstra muskelkraft af den mekaniske slags. FAB.